Goddag, jeg hedder Jan Jensen og kommer fra seahunting.com. Vi har i år lavet en top 10 liste over jægerens foretrukne julegaveønsker. Og det er ude fra jægernes eget synspunkt, det vil sige, at vi har lavet en rundspørg og fået tilsagn om, hvad jægerne egentlig synes, der var det mest hensigtsmæssige at få i julegave. Og vi har selvfølgelig en bytteordning på disse julegaver, så frem man køber en julegave i Sea Hunting, kan de byttes helt hen til den 7. januar. Og så frem der skulle være support forbundet med det, man nu har købt, der er I altid velkommen til at kontakte os. Der sidder altid personale ved telefonerne. Og vi har ydermere valgt at gøre det således, at hele december måned, det vil sige indtil jul, den 24. til og med, sendes alt fragtfrit i hele Danmark over, uanset hvilken pris det varen måtte have. Men nu til jægerens foretrukne top 10 liste, som lægger ud med førstepladsen, det er kikkertselen, og det er en elastisk kikkert-kamerasel. Den er baseret således, at man tager den på som en H-sele og har kameraet eller kikkerten siddende på maven. Den har ydermere den funktion, at den selvfølgelig ikke belaster nakken, men lægger trykket ud på skuldrene. Og når man skal observere ting, har man et lille modhold i selen, således at man undgår rystelser, såfremt man har løbet eller er forpustet eller andet. Nummer to på ønskelisten er vores quickshooter-rem, som er et svensk produkt. Vi har en video kørende inden, hvis I slår ind under quickshooteren. Det er en bærerrem og en transportrem og en speciel sele til at have våbnet siddende foran der. Men der er masser af dokumentation på vores side af vedrørende denne sele. Og på tredjepladsen ligger Bushnell Bragg-Trax GPS'er. Det er en lille håndholdt GPS'er, hvor man kan plotte forskellige destinationer ind, såsom jagthyt, skydetårn, bilen på parkeringspladsen i storbyen, et eller andet, man gerne vil have husket. Og den viser selvfølgelig afstanden til målet i både meter og yards. Så har vi på fjerdepladsen vores meget berømte C600 afstandsmåler med 6 gange forstørrelse, og det er en laser, der måler ud på de 600 meter med en nøjagtighed inden for en meter. Vi sælger utrolig mange af dem til såvel jæger som golfer, og golferne har taget den til sig på grund af, at den er nem at navigere på pind og flag osv., og den har for stor rus i deres magasiner osv. Og som nummer 5 på ønskelisten over foretrukne julegaveønsker ligger et lygtesæt med LED-lampe, genopladelige ion-lithium-batterier, en multilader og pakket i en lækker gaveæsk. Hvis vi skal sige lidt omkring selve lygten der, så er det lavet med de sidste nye LED, og holdbarheden på LED'erne ligger på 80.000 brændtimer. Og går vi videre til selve batteritypen, som er ion-lithium, det sidste nye, så har de en levetid, i hvert fald de fabrikken garanterer en levetid på 1000 opladninger. 6. pladsen på top 10-listen, og det er Optisans Cobra. Det er en 8x42 håndkikker i gummiarmeret, og super optik. Leveres i en flot bæretaske med bærerrem og selvfølgelig 2 års garanti på produktet der. Det er et produkt, som er solgt i mere end 2.000 eksemplarer her i Skandinavien inden for de sidste par år, hvilket de sig selv siger, hvad produktet er. Så kommer vi til 7'eren på jægerens ønskeliste. Det er Peltor høreværn, og når vi taler om pels- og høreværn, ja, PT må vi så sige, at sporttaggen
render ind på en absolut førsteplads for såvel sportsskytter som jægere. I dag er der mange jægere, der bruger høreværn på jagter, og vi kan sige, at fordelen med selve sporttaggen, det er, at støj udefra ved vind og så videre, det er meget, meget minimalt. Det er sammenlignet med øvrige høreværn på mærket. Så derfor er det nok en etter på Danmarks hit over høreværn. Så kommer vi til nummer 8 på listen der, og det er en dolk fra Martini med 11 cm klinge, skæftet af birktræ og en rigtig flot finish over selve kniv og skæfte. Skeden er brun og er okselæder, og også med en flot finish, i det hele taget en rigtig fin ting til prisen. Og videre på 9. pladsen har vi rygsækstolen fra Wild Game. Det er en rygsækstol med rigtig godt plads i rygsækken, og der er påsyet fire lommer på selve rygsækken der. Selve stolen er 50 cm i højde, hvilket gør, at den er anvendelig til alle jagtformer og hurtigt at komme op af, om det er andet træk eller det er det ene eller andet. Og på 10. pladsen ligger en trebenet skydestok fra Vanguard, T62'eren, meget populær. Et produkt, som ligger over det meste af de trebenede skydestok i formstøbt hovedet deroppe, hvor den deler sig ud. Og utrolig robust. Benene kan selvfølgelig justeres, og selve hovedet, hvor man lægger riffel i, kan drejes 180 grader rundt. Det kan også skrues af, således at man kan bruge selve stativet som fotostativ, eller man kan bruge det som udsigtskikkertstativ, som i det hele taget giver en del muligheder i at have en skydestok på den led. Det var jægernes foretrukne julegaveønsker for 2010, i hvert fald deres top 10-liste. Jeg vil gerne sige tak for året, der gik, og glædelig jul og godt nytår til alle vores kunder, og håber vi ses igen i det nye år. Hej. Thank you.